Godmorgen, og velkommen til i dag, eller klokken er et eller sådan noget. Klokken er faktisk et, så. Og velkommen til den her vlog. I dag der skal vi om til Lukas, det er der, vi er om nu, og så skal vi ind og træne. Så skal vi lige se, hvor mange cheese tops vi kan spise senere, eller et eller andet. Så det finder vi jo lige ud af, hvad vi gør der. Vi skal i hvert fald ind og træne nu, og det skal nok blive fedt. Nu filmer jeg Lukas. Sygt akavet og sådan noget. Skal det fandme med mig lige også med brystkasse? Ja. Der er ikke et eller andet smad. All. When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. They were simpler time. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I bet my life. You'll be dancing on the moon. I bet my life. You'll be dancing on the moon. I bet my life. You'll be dancing on the moon. Dancing on the moon. Nu er vi oppe at træne. Nu rammer vi mækken. Nu rammer vi mækken. Så mange tops, vi kan spise nu. Så det skal nok blive godt. Vi går efter to bokse der. Så ser vi mange. Okay, no. Hvad hedder det overhovedet? Boks? Det er fire bokser med tops. Lige et øjeblik, så skal jeg være du. Yes. Tak, nej, jeg vil gerne bede om fire bokse til cheese tops. Fire bokser med cheese tops. Yes. Og det var Alice. Yes. Yes. Fire kasser. Fire? Ja, vi skal spise fire kasser så. Kan vi godt det? Tror jeg ikke. Okay. Jeg tror, man kan spise. Man kan godt spise én boks hver selv. Yes. Det kan man godt. Ja. Man kan nok måske spise halvanden. Spise to tops. To boks tops. Jeg tror, man godt kan spise to tops. To tops. Ja. Hold da kæft. Så status er, at vi har fået tops nu. Masser af tops. Så vi er glade børn. Så vi er glade. Og det skal nok blive godt. Eller varmt, som vi ser. Så har vi fået tops. Vi er færdige med at træne. Og nu skal vi se, om der kan blive spist tops. Vi har to bokse der. Så let's go. Fuck, jeg har fodret på lige nu. Ja, det bliver så godt. Det tror jeg. Jeg har fået det flere end 18 i. Fuck. Vi vil så tælle, hvor mange vi spiser. Starter. Ej, hvor er det foran. Ej, jeg spiser mange tops. Det bliver så godt. Ja. Jeg ved, om det er en god idé at spise langsomt eller hurtigt. I princippet så burde det være bedre at spise hurtigt. Ja. Men så rammer det også bare lige pludselig. Men når du spiser hurtigt, så når din mave ikke op, om du er mæt. Ej, spiller det her fucking lorte cheese. Vi tjekker lige, hvor mange kalorier der er i cheese tops. For bare lige at... Okay, der er 940 i en. 940 kalorier i en boks. 1880. Jeg har faktisk forventet det mere. Men igen. Det kan man kunne lave en 10k kalorier med, så ja. Fuck, det var krads at spise 10k kalorier. Det er top. Fuck, det var ulækkert seriøst. Men du sagde, du kunne godt gøre det i is. Sagde du ikke det? Ja, jeg tror godt, du kunne gøre det i is. Hvis den her video den får 15 likes, så laver mig og Lukas en 10.000 kalorier challenge. Så hvis I vil se det, så like. Hvad er ude bag? Jeg er mere ærgerlig, den her. Jeg tror, jeg sådan ikke, hvor der kommer 18 i.
Jeg mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så er der den første. 1, 2, 3, 4, 5. Det gør jeg også. Nu kommer den. Jeg kan. Jeg er også færdig med en boks nu. Men Tom. Så næste boks. Here we go. Hvad gør vi, hvis vi æder malle? Jeg ved det ikke. Det er fucking ulækkert. Jeg har set videoer med folk, hvor de spiser, man skal spise mad. 100 nuggets, 3 mennesker. Ja, men skulle jeg tro, Tops, det mættede mere, og er mere klam at spise længe end en nugget. Fordi der er så meget ost. Nej. For 20. Det er selvfølgelig også nuggets, men altså. En boks, det er fint. Det er tilpas. Ja. Det er ikke for meget, det er ikke for lidt. Ja. Det er sådan godt. Jamen det er sådan. Altså det smager stadig okay. Ja. Men foderen, den går bare kraftigt ned ad bakken. Ja. Det er ikke ligesom foderen, pas løb. Det Ja, det er lidt varmt. Ja. Same. Det er så ikke særlig rart, det her længere. Ja, man begynder sådan på. Ja. Ja. Det er faktisk helt den følelse, faktisk. Det er sjovt, du siger det. Det er præcis den samme følelse, jeg sidder med her i kroppen lige nu. Skal du hjælpe? Ja. Ved. Ja. Ved. Det er sådan. Det er fordi man er sådan mæt. Ja, det er bare fordi det er fucking ulækkert. Mm. Altså det ligger virkelig det der skide ost der. Det ligger bare lige i halsen. Jeg synes det ligger i halsen. Mm. Altså det er bare sådan lidt. Men det bliver ved med sådan at klistre sig fast i det, i stedet for at det bare glider ned. Ej, altså det er ikke særlig rart. Ej, man får virkelig fanden nu. Ej, det er sådan en virkelig klam ud. Se. Det er bare virkelig. Ej, jeg synes, men det er bare, ej. Men vi har stadig spist mere end jeg troede man kunne. Han? Mm. Ja, du sagde, man kunne sige halvanden eller sådan noget. Ej, jeg fik også cirka lige lidt over halvanden eller sådan noget, ikke? Jo. 1,75. Jeg skulle sige, at vi spiste 3-4 eksempel. Vi spiste 72 stops på kvarter. To gutter. 1880 kalorier per mand. Men det kan ikke anbefales at prøve, fordi shit, det er ulækker. Fuck, det er ulækker! Så lad være med at prøve det, eller gør det, det er faktisk lige ved med. Gør det også. Nå, men det var det. Så Mange knægt. Det var alt for i dag, Gullo. Tak for i dag, Luke. Lige over. Lige over, det går godt med Top. Så kunne man høre ham baggrunden? Det håber jeg, man kunne. Så er jeg på vej hjemad. Det er ikke så langt væk, det er sådan lige, jeg ved ikke, 100 meter herfra. Så det er ret luksus. Men 72 tops, det kan ikke rigtig anbefales. Det er ikke ligefrem lækkert til sidst, det var begge to enige om. Men det var godt pump. god træning. Så tusind tak fordi I så med. Husk at like, 15 likes, så laver vi en 10k kalorier challenge. Ja, subscribe hvis I gerne vil se mere. Og så ses vi bare igen en anden dag. Så bye bye. Dancing on the moon.